Så er der valg. Nej, ikke den slags valg. Valg til divisionsledelsen. Ja, okay, det tager vi lige fra begyndelsen af. I det danske spejderkorps er der masser af spejdergrupper. Spejdergrupperne hører sammen i divisioner, som har en ledelse. Den hedder divisionsledelsen. Divisionsledelsen bliver valgt af spejdergrupperne i divisionen. I en divisionsledelse er der en masse forskellige mennesker, som hver brænder for forskellige ting. Og nogen vil bare gerne hjælpe grupperne. Ude i grupperne bliver der lavet aktiviteter. Hvis man inviterer nabogruppen, bliver aktiviteten større. Men hvis aktiviteten er rigtig god, hvorfor så ikke lave den for hele divisionen, så endnu flere spejdere får glæde af det? Der er sikkert også noget, du brænder for. Se dine idéer blive til virkelighed for mange spejdere. Udvid dit spejdernetværk i hele landet og lokalt. Bliv hørt og få divisionen i din retning. Og så er det godt at have på CV'et. Uanset om dine idéer handler om skumfiduser, klima eller bedre seniorarbejde, er der brug for dig i din divisionsledelse. Din division holder snart valg. Tænk stort. Stil op. Læs mere om divisionsarbejdet på DDS.dk.